venner, velkommen til vores video. Vil I se, hvordan man laver de her, hvor de får langt hår? Ja, så klipper man de. Ja. Først tager man hunden, og så vælger man nogle farver. Og så putter man noget. Så er det efter. Jeg skal også være færdig. Man behøver ikke at putte så meget. Man kan også putte lidt, hvis man vil. Ja. Jeg klipper lige noget. Og så skal man bare tage den her, og man skal lægge den her vej. Og så presser man så hårdt man kan. Sådan her. Og så kommer der meget hår, og så lægger man det. Så kommer der meget hår. Når man vil gøre det flottet, så kan man bare gøre det flottet. Ja, og så kan man lave plaster. Ja, og så er det, at der også er en plaster lige her, og så er der en hjerte lige her, og så putter man det bare lige der, hvis man har lyst. Se, det er bare sådan her. Man skal bare gøre det her. Hvis man vil blande det sammen, så kan man bare gøre det. Og så putter man bare et eller andet farve lige her. Og når vi er færdige med videoen, så skal vi sige, hvor vi er. Det behøver man ikke. Og så putter man det sammen. Og så putter man den her største plaster sådan her. Det er ikke svært. Det er virkelig nemt. Og så tager man det sværeste ting er, man skal presse. Og så når man tager det af, så kan man se, at det sidder fast, så tager man det bare af. Hvorfor kan du ikke se? Og vi er gode til det. Og så bliver det sådan her. Se hun. Hvor er det her? Fint og perfekt. Og så er der ikke vand i. Farvel. And